fanden. Wow. Nå. Hej Maja. Hej Jennifer. Så lad mig spørge, hvordan har din dag været? Den har simpelthen været rigtig rar. Hvordan var din dag i går? Den var rigtig rar. Den var den for et år siden. Jo, ja, det var den dag, hvor Ingrid hun spurgte, om jeg ville gå med hende til Holger. Ja. Det ville jeg godt. Jeg følte sig lidt dyr. Det er nu sådan. Det ser vi lidt nærmere på. Altså, jeg følte, at der var noget, der gav lyd herfra. Det var en hest. Der er ikke noget. Der er fuld. Se. Kan du gøre det? Det er græshopper uden lyd. Hvor er det henne? Det ved jeg ikke. Jeg mener, du skal finde dem og fange dem, ikke? Og så kan vi kigge på dem. Jeg skal finde dem. Nå. Flak. Vi kan planche lidt ud og få solen. Suger simpelthen kræfterne op på jorden. Kræfter. Safter. Se hvor grønt der er. Altså, se hvor grønt der er. Overalt er grønt. Maja er ved at falde bagud. Unge kvinde. Jeg vil gerne filme dig, Jennifer. Hej Jennifer. Hej. Har du nogensinde overvejet at gå i kloster? Det gør jeg allerede. Jeg vil gerne have, at du står helt stille, så vi kan få filmet din numse. Det er helt lille. Det ser fandme også lille ud. Du skal ikke kalde mig lille, jeg er meget højere end dig. Kun 10 cm højere end mig. Ja. Nå, hvordan har din dag så været, Jennifer? Jeg synes, den har været meget hård. Altså. Rolig, Jennifer. Jeg er her for dig. Der er ikke noget, der plads til. Det er fordi, jeg har taget Erika. Og planchen, den siger også bare. Den mobbede os. Nej, det var Ib, der mobbede os, fordi at han sagde, at det ikke passede, det der stod på den. Ja, altså det synes jeg var meget ondt, ikke? Fordi at vi har knoklet så hårdt for det hele. Vi har brugt 3 uger på det her. Og vi blev først færdige i går. Det er Jennifer, der har lavet det meste, mens jeg har siddet og kigget. Og vi hørte en ven af Maja synge for dage siden. Det hedder pragtfuldt. Og nu flyver planchen. Plav! Eller noget. Ja, jeg synes, vi skal filme på planchen. Vores hårde arbejde bærer frugt, eller hvad det hedder. Det er Kina. OL. Og de der ringe. Og så står der en masse. Det er en regnbue. Det er mig, der lavede den. Og det er mig, der har skrevet, de har også gær i Kina. Jeg tror ikke, man lærer. Se der her, du råber. Vi råber. Mor, jeg vil have ris. Og nu vil jeg gerne have Jennifer demonstrere det. Mor, jeg vil have ris. Det er Jennifer, der demonstrerer der. Så skal vi i morgen, når vi skal fremlægge. Så skal jeg sige, mor, jeg vil have ris. Det er mig, jeg siger det. Ja. Og vi gør det. Vi gør det fandme. Jeg vil gerne filme på Jennifer, der løber. Jennifer løb. Det er fordi hun... Ad. Det er bare lige presse den flad. Se. Det er lige flad. Stærke mig. Se, hun har også en tatovering. Den har jeg givet hende. Det den var her på min finger. Det er mine. Altså, det er mine fingre. Det er... Ja. Hallo, jeg filmer bare med din halskade. Okay. Det er krokodillebrød og pifu. Fandme ondt. Det.
har helt grønt. Vi kan godt lide grønt. Sten. Sløj. Himmel. Der er sådan en strå på den. Kan I se det? Ja. Hvis jeg skulle have et ansigt. Det ved jeg ikke. Nu vil jeg godt filme Maja. Okay. Jennifer. Maja springer. Og bukker sig. Altså hun har sådan... Vil se, hvad der står? Joe Jonas. Og en muffin. Muffin. Stud. Muffin. Start muffin. Start muffin. Så kan I høre toget? Der er sådan et tog lige der bagved der. Der er tog. Kører et tog. Masser af tog. Sådan nogle røde tog. Fut. Se, en lang sti. Maja løber. Vi kan klappe græsset. Vi er så lille. Majas skygge er lille. Kan I se det? Se, og det er Tokyo til. Og Mickey og Minnie Mouse. Jeg synes, vi skal over og hygge os med planchen igen. Ja. Puha, hva'? Synge sang. Ja. Så skal vi synge. Jeg... Nå, Denises fansang. Yes! Nå, ja.